En af de store nyheder for camp her i år 2020 er det her fine fortelt, lufttelt, som passer til Adria Action modellerne. Og det vil sige, alle Action modeller i 361 og 391 passer den rent faktisk på. Ikke kun de nye modeller, men også de gamle modeller. Så det vil sige, har man en 2008-9-10 stykker, ikke? Og så har man altså et fortelt på luft, man kan tage med til sin Adria Action model. Den er den her fine blå farve, som egentlig er kendetegnende for Action-modellen også, og kan bruges både til de nye generationer, men også til de gamle generationer. Materialet er den kendte polyester, som Pro-serien, som den hedder i Kampa, er bygget op omkring. Og så har den lidt formen som den nye Club, som kom sidste år. Og jeg synes, vi skal prøve lige at gå ind og så kigge i den her. Når man tænker på Action, som egentlig ikke er en særlig stor vogn, så her der får du et telt, der er 2,5 meter i dybden. Der er lysindfald osv. i den model her. Og her, der synes jeg, der har du altså alt det plads, som man har behov for. Om du er 2, 3 eller 4 afsted. Nu er det ikke så mange mennesker, man normalt er i en Action. Men her der får du altså bare et super fint fortelt. Nemt at køre på. Sætter en pløk i hver hjørne, går i gang med at pumpe op, puff, så står den her. Det er bare et super fedt telt. Den skal opleves. Kom og se den i udstillingen.